Hej alle sammen. Hej alle sammen. Hey. Velkommen til episode 5. Yep. Ja. Ja, så vi har lige minet lige her, lidt før vi har startet den her video, der har vi lige minet lidt off-cam, så jeg har 3 dias, og ja, grund af det har været sådan lidt sten, og vi bare sætter minet. Ja, og vi har også stegt ned minen, eller jeg i hvert fald. Ja, det er vi alle 3, tænker jeg, ikke? Eller hvad, Henning, du også noget? Ja. Vi er lige gået ud hver på sig. Og så kan vi lige sige, Henning, hvor mange dias har du? Jeg har 22. Hold da kæft. Jeg har 3. Jeg har 1. Hvad? Altså. Jeg kan så med for det, altså. Men det kommer heller ikke som en overraskelse. A for effort, altså. Nej, jeg skulle se, hvad fanden skulle jeg kalde det. Jeg vil også lige... Diamonds. Yes, Diamondos. Er der en mineshaft? Er der det? Så skal du passe på de nej, der... jeg fandt en... Hvad en spawner. 2. Bare en spawner. Hvad laver Silas? 3. Minus 3 diamonds. Nå. Jeg tror bare, han tager Øj, ned hvor til skal mig. jeg pisse, mand. Jeg bygger mig lige hurtigt inde. Yes, man. Pis, mand. Giv mig. What the fuck? Jeg skal mig lige Piss, man. Giv mig. Hvad kan du bare spille den der sang? Ud af ingenting. Nå, der var faktisk sådan et spændende klip, imens vi ikke filmede. Men det var bare Felix, der kom ned på sådan et halvt liv eller sådan noget. Ja. Eller han var lige ved at dø. Men vi filmede ikke det, vi tænkte bare, at vi... Ja, ikke vi filmede det. Nu har jeg lige fundet dig igen. Men ja, det skulle vi så bare have gjort, for så kunne det lige have kommet ind, men... Det gjorde vi ikke. Så det var måske lidt dumt. Men jeg var lige ved at dø. Nu finder jeg lige ekstra diamonds. Nu har jeg 11 diamonds. Jeg kan slet ikke finde noget nu. Jeg har virkelig forvirret, hvor jeg er. Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg kommer også bare til at grave lige op, når vi skal ud. Fordi at... Ja. Det er som om, jeg er en blink. Jeg prøvede at finde jer, men jeg har ingen idé, hvor I er. Så fandt jeg nogle diamonds, så var der ikke mere den her. Hold da kæft, jeg er lidt bange for at gå over her. Jeg har mistet nogle diamonds. Oj, nu skal jeg... Jeg har mistet endnu flere diamonds. Hvad sker der? Hvad? Hvordan fanden har du fundet så mange? Der er de der store sådan... Ja, det skal bare... Ja, bare... der er fucking mange. Men jeg finder ikke lige nogen Jeg tror lige nu. slet ikke skræmme den der lyd. Ej, lad mig lige finde noget. Der fik jeg lidt nøje på. Jeg så lige, der ville være 4 diamonds, men så var der 3. Ej, også lige... Det var egentlig virkelig godt, at Phil han ikke døde. Hvis Phil han havde været død off-cam, så havde det ikke været så godt. Så havde vi bare filmet alt det her for sådan lidt ingen grund. Ja. Fordi jeg har... der er et hul nede her. Det har jeg ikke set. Au. Ej, jeg har nøje over det her lava. Nå, hallo? Hold Jeg da kan ikke vende dig tilbage. op. Jeg var tæt Vi på... fortalte lige om, hvad der skete, at du var lige ved at dø off-cam. At du nåede ned på et halvt hjerte. Og så fortalte vi lige om, at det var fandme godt, du egentlig ikke døde på grund af, at... Ja, så havde vi også og så skulle vi lige have fortalt. Jeg havde sådan set misset diamonds. Ja. Så begynder vi loftet. Så det er også derfor, vi nok skal filme hele tiden. Okay, jeg er bare ved... Ja, så vi skal nok bare begynde at... Selvom vi siger, at det bliver off-cam, så skal vi nok... så skal det nok bare begynde ikke at være off-cam, på grund af, at... Ellers så filmer vi det bare, og så, hvis der sker noget spændende, så kan vi tage så det. Så ryger det bare ind i en eller anden video. Ja. Der var 1 diamond. Wow. Hvad kan den lava lige nu? Hvis du har buckets, kan du tage lava, og så kan vi lave netherportal. Jeg har engang en... Jeg var lige nede ved obsidian, men jeg har engang en diamond pickaxe. Jeg har en diamond pickaxe, så jeg er ved obsidian lige nu. Så min det. Min et. Jeg skulle have taget det der vand i stedet for min. Jeg skal også når jeg ser noget. Nå, nu har jeg 12 diamonds. Så nu har vi... Jeg skal passe på forholdet med Så har vi næsten ikke nok til, nu at lave... Ja, vi har vel nok... Eller hvad, har vi nok til at lave gear til os alle? Jeg kan ikke huske, hvor meget det er. Nej, for det er sådan 26 per stykke. Nej, okay. Vi skal have mere. Udover, jeg har allerede skov, ved jeg det. Så ja.
Den behøver jeg Det ikke. er minus 4. Er der nogen af jer, der har noget diamond på? Nope. Jeg har en Ja. Jeg har ikke engang en hjelm. Jeg har ikke en pickaxe, jeg har ikke en hjelm. Jeg har sådan set ingenting diamond. Min hjelm har en mending på. Jo, jeg har Har min du bare- Mario Det var hjelm. fordi, jeg gav dig den, jeg havde engang. Ja. Bare der var en måde at tage det af. Sådan, hvis man kunne det med en grindstone. Det kunne være nice. Ja, men også få en bog med, eller hvad? Ja. Det kunne være nice. Hvad? Men så havde det Hvad også været fuck lidt skete fedt. der lige der? Var jeg ved at dø, Wow. eller hvad fanden skete der lige? Er det jer, der har bygget med sådan noget mærkeligt træ? Nå, og birch, eller hvad? Ja. Ja. Nå. Hvordan er det mærkeligt træ? Det er bare i forhold til det, ikke det træ, man har rundt om vores hus. Men er I oppe? Jo, det er fedt. Nå. Der er mere. Hvad er det? Nå. Nå, jeg Men så er I bare- tæt på hinanden, eller hvad? Det Ej, jeg så bare måske, noget. hvis han var der, hvor jeg var. Men Nej, men der er meget af det her. Så jeg tror bare det. Jeg har Vi kan også bare- idé om, hvor vi kan jeg er. også bare Jeg må op. bare minde mig op. Vi gik bare op, og så forsvandt det sådan, så jeg tror ikke... Men Phil, har du ikke sat et sådan, ikke et spawn på, hvad fanden hedder det, sådan en mark sådan ved, ja. Tæt på i hvert fald. Ja. Jeg tror, jeg Det- fjerner det- det, og så placerer det tættere på, når det er. Sådan lige Ja, der, vi skal hvor lige det bruge det til i hvert fald at kunne komme op. Jo, jeg bare mine mig direkte op. Selvom det er lidt af et risk. er. Du kan også bare sådan tage det sted, du kan finde dig allerhøjst op, og så min op. Så er mindre chance for det jo. Ja, men der var også lige et sted. Oj, altså, hvorfor mister jeg bare damage her? Der er flagmus, ligesom de der kæmpe flagmus, som vi søgte på i det er går. ligesom på den der verden, hvor Felix havde en usynlig hund, der blev ved med at være sur på mig. Nå ja, Lose. det var Mig? faktisk- nej. Jeg kunne heller ikke dræbe dem, hvis jeg ville. Jamen Pelle han kunne heller ikke og sådan noget. Det var den der server vi havde med Pelle, og så... Nej, Pelle, det er vores ven. Hvad den vi havde? Bare lige Han så. hedder Felix også. Ja. Vi kalder ham. Så, Det er mig. der er en flagmus. 2 gange. Der kan ikke være 2 filler. Hvor mange obsidian Eller- skal man egentlig bruge? Er det ikke 10? For hvad? Jeg kan ikke helt huske det. Bare i hvert fald lige til godt, og der så er der også til Nej, det er 8. 2, Er det 4. ikke? Nej, det er 10. For Ja, det er det. Fordi det er 4 gange. Ja, 6 plus 4, ja. Ja. Ja, fordi det, Jeg kan ikke rigtig finde flere diamonds. det er i hvert fald 2 hen, og så 4 sådan op er ret. Hvis man Jeg tror bare- lidt, jeg prøver at komme op nu. Ja, jeg leder bare efter det højeste sted, så jeg skal mine mindst muligt sådan op. Oj, hvad er det her? Er det op? Det var sådan set op. What? Jeg har Fuck, sat det var så waypoint nemt. Der, hvor... Jeg går lige efter lidt lag. Jeg har ikke sat en waypoint, så det er lidt... Men var det ikke her, vi var, der gik ned? Jeg kommer hen af imod, hvor det er, vi går op. Jeg kan se jer begge to. Nå. Ja, okay. Hvad kan du? Eller nej, var det Silas? Jeg så, som om jeg så 2 nemtekst, men jeg kan i hvert fald se Philip. Jeg kan også se en diamant, men jeg magter sgu ikke at hente den, når den er Øj, der er derovre. diamant her. Ja, du kan nok ikke se mit færre op på land. Ja, og ja, vi er 500 meter væk fra spawn i hvert fald. Nej, eller ikke spawn. Ja, vores base. Ja. Hvor så går du ned her? Er det ikke den her vej? Det tror... Eller hvad? Jeg ved ikke, fik jeg dem. Nej, der er så meget Hvor er det sugarcane, det tror jeg bare, vi havde minet, hvis det var. Lad os tage sugarcane. Gør det. Jamen det her... Nej. Det vil min ophandling. Men kan I se koordinaterne på, hvad hedder det? Nej. Pis. Der er længere op her. Så er jeg lidt lost indtil det. Oj, der er en hund. Oj, og han der er bonus, please. Lige Det er til bare mig opad hurtigt. her. Nej, fuck. Du Fuck kan bare dig, begynde lortehund. ved siden af her, og så mine direkte op. Okay. Det er kul. Fedt. Som Der er jeg... endnu en af de her... krystalsteder, det er bare under vand. Og nu Der er ved jeg jord. ikke, hvor jeg- Men den der kæmpe sø, hvor det er sådan halvt under vand, det var jo der, hvor I kom ind. Nu så er der blocks igen. Nice. Hvorfor er der bare nogle gange jord? Hvorfor fik jeg ikke halvdelen af de der blocks? Jeg tror, fordi jeg kom til at samle dem op. Det kan jeg... Jeg er lidt nødt til at vente på, at I, hvad hedder det, tilbage. Okay, jeg går lige Ja. en gang den her vej, fordi ellers så... Ja, så tager vi bare I hinanden. don't know the coordinates. Jeg tror, vi er ved toppen nu, er vi ikke? Der er i hvert fald jord, men er det bare random jord? Ja.
Det er mega forvirrende, altså. Fedt, jeg fik den fedeste blok i verden, Andesite. Ej, hvor snyd. Jeg vil sgu da også gerne have noget andet Hvad er sagt. det? En grim blok. Ja. Jeg bruger lige resten af den her Jeg en ved ikke, om jeg har hørt det før. Ja, det var sygt på. Sagde du ikke havde hørt Andesite før? Ja, jeg sagde det lyder som om jeg er noget, jeg har hørt. Det er nok fordi nogle YouTubere ikke snakker om det sådan. Ja. Har Det er i hvert fald ikke en særlig nice blog. Nå, men jeg mindes, du kan lave den sådan noget okay nice. Nu tror jeg, det tager. Nej, Er det ikke? det er den der anden ting. Jeg kan ikke bare ikke huske, hvad den hedder. Die right. Jeg fik... nej, ikke. Ja, det er ikke det hvide. Jo. Det Jo. Jeg står ikke på klynger. Yep. Det er nice nok, vi fandt det her hul, sådan så vi ikke skulle ud. Mm-hmm. Hvad havde det gjort af forskel? Ikke super meget, men det var lidt bloks alligevel. Jeg ved ikke, om det er den her vej nu. Vi skal derover af. Hvor? Den der vej. Okay, det er godt, fordi jeg har faktisk heller ikke sat et waypoint. Nå. Ja, jeg har lagt placeret den direkte der, men jeg har placeret den op på sådan. Ja, bakken. Ej, du skulle heller ikke den her vej. Hvis du bare kører den forkerte vej. Ligesom den, Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Den der ene server, hvor jeg prøvede at få mig til at gå helt vildt langt væk. Det var også. Nå ja. Det var fucking sjovt. Det var, når du ikke gad at tale. Det var fordi, I ikke gav mig koordinaterne i starten. Og så Nå ja, men det var, når vi så fightede mig, Henning. Og så blev jeg bare Og så blev det... Ja, og så gad han ikke at tale, og så da han endelig talte, så gav vi ham de helt forkerte koordinater med vilje, så han bare gik langt. Eller, ja. Så stoppede han så med at tale igen i noget tid, og så... Og ved en af dem, der skulle jeg gå 2000 blok væk, og hvis jeg kom hen... Og han troede bare på det, og så var han bare lige begyndt at tale sådan, nå okay, jamen tak, og så var vi bare sådan lidt... det er fint. Og så sagde vi det så til ham, så blev han sur. Ja. Ej, ikke sur. For sjov sur. Okay. Han blev pisse sur. Ja. Han blev så sur. Jeg overvejede, om jeg egentlig skulle lade være med at være venner med dem. Ja. Eller noget. Det vidste jeg ikke. Hvordan kan vand være inde i bladet? Nå, ja. Det døde jeg engang til på en server, jeg havde. Altså selv. Hvad? Det er hardcore. Men jeg skulle til at lave LMG ned på et træ. Men ja, så popper vandet ind i bladene. LMG. I stedet for. Er ikke det, det hedder? Hvad står det for? Lort med gøj. Ligma. Øj, der er en village, men jeg tror ikke... Nej, vi har ikke været en village, vel, har vi? Nej. Jo, den er Spruce. Første. Ja, Spruce. Nej, men det er ikke sådan en, der er her. Det er en... Sådan en oak. Hvor fanden er du henne? Ja, det ved jeg heller ikke. Sig det, du skal nok ikke være komme for langt væk. Nej, men jeg er stadig sådan meget tæt på det der sted, hvor jeg var i starten. Ja, Altså, vi hvad er er vi hjemme. nede? For det meste. Prøv lige at sige jeres koordinater. Minus 600 og 900 ved sæt. Og så er jeg tæt på. Jeg er ved minus 1000 og 900 også. Det var så lige indgangen af vores... Eller indgangen, det ved jeg ikke. Nå, men så tager jeg Det var lige... der, hvor vi... Rick, jeg lægger meget. Hold op. Jeg tager bare alle sengene. Det ved jeg egentlig ikke, hvorfor jeg gør. Jeg fjerner begge mine waypoints, og så går jeg herned og placerer dem. Nå. Nå, men så er der jo en vældig tæt på, og skal vi... Ej, jeg gider ikke Er at der tage nogen af alle jer, der har tænkt på, hvordan vi bygger den sådan? Gutter, jeg har allerede læderarmor. Nej, jeg er der ikke endnu en hund tæt på. Jamen så skal vi så ikke lige hurtigt... Den ender sikkert med at dø så hurtigt som Er det ikke meget godt, vi lige ved, hvor der er en village, eller hvad? Hvad skal Hvad? vi vælge så? Ja, det ved jeg ikke. Kan du ikke lave det? Kan du ikke lave det? Jo. M-seal. Hvad? Tryk M, så M. kan du lave det. Og så add waypoint, så village. Nå, det er sådan, du gør. Hvis du bare trykker waypoint. N, Nå, N? ja, så rører du sådan direkte ind på. Nej. Ikke... Nej, det gør jeg heller ikke. Nå, det gør jeg. Har du så ikke Nå, lavet en M keybind? waypoints. Hvad er det så? Hvad er det? Og så kan du bare Add skrive waypoint. navnet, Nå, og så... og hvad end du vil kalde det. Village. Nej, din dumme hund. Safe. Ligesom min kat Mille var. Nå, men så tager jeg lige alle de her... Det er fandme lang tid sådan, er det ikke?
Jo, på nok den ældste server, jeg har spillet på. Eller sådan, der har været offentlig. Jeg skal nys. Har vi en tid på. Det ville være meget godt at få, villagers. Jeg fandt 26 diamonds. Hold da kæft. Nu har vi... Så et helt sæt. Hvad fuck skal der lige der? Ja, jeg kan vide, hvem der skal have det. Felix, hvem tror du egentlig, der skal have det? Det ved jeg ikke. Ham der nok dør til fall damage næsten hele tiden. Næsten hele tiden. Så skal du bare have feather falling. Ja, så falder du som en fjerde. Sugarcane, Silas? Hvad? Tog du sugarcane? Ja. Og så laver vi en sugarcane farm. Men hvad fuck skal der lige her? Prøv. Hvorfor går vandet ikke? Minus 400 og 750. Okay. Minus 471. Og så Ja. 751. Prøv lige at vise min skærm, future fedte. Hold da kæft. Idiot, Felix. Du skal ikke slå min Hvorfor fanden går vandet ikke ned? kød. Nej, hvad? Det falder ikke. Spis mit kød. Og det var til en hund. Hold da kæft. Henning, Nej, lad du være. ikke hunden, Henning. Men har I string? Nej. Ja. 1. 2, 3, 4, 5. Nej, 6. det har han ikke. Nej, jeg tæller bare. Jeg skal jo ikke bruge et string, Felix. Jeg tager klokken. Nå, det er den der Silas var nede i. Har jeg nede i et hul? Ja. Der er en rigtig dybt hul. Hvor går der ned? Nej, jeg gider ikke. Ja. Den ikke. Og det kom herover. Jeg vil gerne se Silas spænde den lige om lidt. Find hvad? Ikke der? Wow, der blev allerede græs. Oh my god. Hvorfor er der 3 af de her? What? Hvor der bare er brød og læder ting i. Hvorfor har du sat en stack iron ind i en af dem, Ja. Felix? Nå, okay, hvad var det, I sagde? Så det var 750 sæt, eller hvad? Minus. Nej. Jo. Minus 770 står jeg på i sæt. Nå, nej, sæt. Nå. Ja. Helvede. I sæt der er på 753, og x er minus 472. Au. Ej, Henning, sluk. Hvad sagde du på? Hvad Slap af, X var Felix, jeg dør med? ikke. Syv. Jeg har ikke mistet Nej. noget liv. X er minus 478, Nej, hvor Ja. er den smuk, var Felix. og Z det er 751. Ja, kan du Okay. prøve? Nej, ikke nu. Nej, jeg vil skubbe dig ud for helvede. Ej, det kunne være pøpyps. Jeg havde det der mod, hvor man kan sådan kigge ind i netter. Og så Jeg går kan du se bare dem. direkte igennem. Ja. Det har jeg ikke. Har du ikke set det? Nej, det har jeg. Sådan set på TikTok. Okay, jeg laver lige Felix et fuldt sæt. Yeah, ikke sko. For det har jeg. Nej. Henning, Nej, du brugte mange af vores diamanter, Fælde. skal vi ikke tage dig ind og lige kigge? Nej. Nu har jeg lavet portalen. Ja. Men er det deroppe, vi bor? Du! Det må det vel være. Det er vel bjerget. Der sker bare ikke en skid sådan der. Pas på, når du kommer ind. We need to go deeper. Dipper. We need to go dipper. Og det er her, der spawner mange ender med. Det er et lortespawn, det her, føler jeg. Altså, for nær. Er det en blå skov, eller hvad? Yep. Nå. Kom lige bare tilbage, Fælde. Jamen, jeg tager lige XP. Men for... Helvede. Jeg håber, det er heroppe, det er. Men jeg er bare slet ikke sikker. Sige, skal vi bare lave diatools så også, eller hvad? Ej! Eller skulle vi ikke lave... Jeg tænkte ikke engang over det. Det er bare sådan normal lyd i mine ører nu. Fælde, der dør. Det er også godt. Men CS, vi kan jo ikke... I kan jo bare lave lidt. Lidt armor med 15 diamanter. Ja, har du 15 tilbage, eller hvad? Mhm. Ja, jeg har 12. Nå, Fedt, så kan vi lave et til sæt. eller sådan halv. Tips for sko og chestplate.
Så får Sil hjelm. Og... Ej, for lort. Og sige, det ser så dumt ud. Vi har en stack iron. Yeah! Ja, det er egentlig meget mere, hvor jeg får hjelm, hvor jeg har ikke hjelm. Eller... Ej, chestplate, den tager jo så meget mere. Ja, ja. Nej, den gør sgu da ikke. Har meget. Men er det overhovedet vores hul? Og se min rune, Felix. Nå, det er ikke vores hul, det her. Hvad hedder det? Det er det lov. Når du tog alt guld, eller hvad bygget. Nå. Er vores hul ikke herovre, eller hvad? Havde vi ikke mere end det der? Prøv lige vent. Har vi ikke et skilt, så kan jeg skrive det ind i en stol. Ja, jeg lader lidt skilt hurtigt. Den ser så grim ud. Ja, Jeg skal bruge nogle flere blocks. Har vi ikke jern? Jo, vi har. Jeg laver jo net. Ja, pis. Henning. Og du kan også lige bruge lidt flere. Du kan lave en, hvor der står trone, og så jeg tager den på siderne, for at lave mere til detaljeret. Nu er jeg næsten tilbage, tror jeg. Så må det der være vores hul. Der er et hul næsten lige ved siden af vores hul. Der er sat sig et hul. Med en sø endda. Nu skal jeg se. Kan man kun plante det på det her, eller hvad? Nej, det kan man slet ikke plante. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Hvad siger du? Ej, så er jeg bare gået den forkerte vej igen. For fanden da. Altså, Hvor fanden da, de ødelægger min busk, mine træer. min busk, Min næsebor. mine træer. Min næsebor. Din næsebor. Din næsebor. Næsebor. Næsby, næsbor. Næsby. Hvorfor Ja. skulle du sige det så sikkert? Næsby. Giv mig, giv mig. Giv mig, giv mig. Ej. Giv mig Giv en mig time mere. Vil jeg bruge den time på dig? Siger de det? Ja, Okay. så vil jeg bruge den time på dig. Det vil jeg ikke. Jeg vil bruge den sammen med nogle. Andre Nej, end nej, dig. nej. Nå, hvis det skulle rime, Jeg så... vil ikke bruge den på. Nej, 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 nej. Felix. Er det her vores hul? Please, vær vores hul. Hvorfor vil du Hvad have en tænkte hul? jeg på, Felix? Hvad? Jeg ved ikke, hvad er det, jeg prøver på. Hvad? Det ser sgu ikke super pænt ud. Hold din kæft, det ser sgu Ja, pænt ud, Philip, men der jeg var ved- 3 guld. Er I ikke hen ved Jeg ved ikke, hullet? Jeg vil gerne indrømme, det var... Er I ikke hen ved hullet, eller hvad, Philip? Nej, vi er jo i basen, altså. Ja, det er også det. Hullet er sgu da også basen, er det ikke? Nej, det er ej. Jo, det er der store hul, du mener, eller hvad? Ja. Altså, vores base er et stort. Jeg troede, du mente sådan... Ja, det der mig. Nu er jeg her endelig. Jeg troede fandme lige, skulle til at sige, at jeg givet mig fake koordinater. Nå, men jeg troede, når du sagde hul, så troede jeg, du mente den der mine, vi lige basically kom op af. Det tror jeg også. Altså, Der mangler en jeg blok, mener- Felix. Jeg ved ikke, blok er hvad, men bare en blok. Skulle ikke have kover. du kan få en netherrack blok. Nå, så sagde jeg noget right, jeg tænkte. Ja, det hørte jeg også. Du kan bare få mit Jesus, gear. hvor fuck har du fået den fra? Det ved jeg ikke. Nej, hvorfor står der Jeg er S? endelig tilbage, gutter. Nå. Så Nå. ja. Ingen andre må sidde på Jeg den tror, her vi stol. skal til, jeg tror, vi skal til at runde af. Så, Ja. Ej, jeg skal lige hurtigt. Det passer også lidt med det. Henning, mig og Henning skal lige hurtigt have, hvad hedder det? Gear. Nå, Og ja, ja. Henning, du laver det. Du får æren. Jamen, for Jeg har allerede fået Jamen, så hjernen kan jeg af lige gå ind i- sæt. Ja, du laver den, hvor så går jeg lige ind i ned bare lige for lige at få We Need To Go. Ja, for jeg kunne godt se, hvad du gjorde der. Okay. We Need To Go diver. Det må Nu du holder jeg. også godt se. Nå, jeg troede, du havde tænkt dig, hvad hedder det? Gør den, så når jeg gik ned, så faldt jeg ned i et hul. Nå, nej. Jeg er bare lige ved at gøre det sådan, så ligner nederen er på vej ud mod os, agtigt. Ud mod os, agtigt. Sorry. Type shit. Undskyld. Nå, men nu ligger alt mit lort fra Okay. Villagen i kisten.
Village er kun 600 meter væk. Har du bare lige været viking, eller hvad? Så lav lige et marker her. Nej, det vil nok være smart, du. Ja. Og jeg skulle lige til at lave et til par bukser. Nej, det var at waypoint. Nobody know. Hvad skal jeg kalde den? Base. Men base er det Nej. så. Fuck dig. Drenge, slap af. Ikke fight. Ja, bro, han... Illegal. Hvorfor smider I bare alt jeres lort ind? Hvorfor har I en glasfønnes, men I har ikke sat den? Fordi jeg var herude og hente den. Nu slår I. Du blev sgu ikke slået, Fille. Nå, jeg tror det var mig nu. Ej, du blev sgu da ramt. Fuck. Hvad? Du ramte dig selv. Hvad fanden er det? Nej, hvor blev den af? Hvor meget liv har den lige, Fille? Jeg har ikke engang mistet noget. Er det ikke? Du blev ramt igen. Ja, du har en pil i dig lige nu. Det har du har 3. Prøv lige at gå i F5, Sil, stop lige. Sil. Men er der nogen af jer, der har 2 stykker læder? Du har 3 stykker. Nej, glem det. Hvor fanden har jeg den tredje ende? Jeg kan se. Du har en i kæben. Du har flyvning. Det er ikke sådan, man laver en bog. Hvordan laver man en bog? Hvor fanden er den tredje henne? Men jeg troede, jeg ramte dig 3 gange, men så ramte jeg vist bare mig selv. Nå, det er sådan. Jeg har ikke en i røven. Sil, du har bare sådan et langt stykke skæg. Nej, du er ikke det sgu. Nej, nå ja, vi er nødt til at runde af. Jeg skal en enchantment-table. Hvorfor er der kommet ned? Ja, det følte jeg gjort det. For helvede. Stop! Altså. He's crazy. Nej, det skal ikke stå der, det ser dumt ud, så sæt den her. Nej, fordi det er jo meningen noget, der også går op, ikke? Så placerer den der. Det er dumt ud. Men ringen, hvorfor er der intet herinde? Hvad? Hold nu. Sådan, inde i nedret, der er bare hul i jorden. Du må ikke stå med din freaking økse. Sil, sorry. Hvis jeg finder ud af, I kan op til hinanden også. Sil, en lille bum. Hvad tror du var efter mig? Jeg løb bare. Ej, det er lidt træls med de der wavepoints. Jeg vil passe på, har inden for der er hul over det. Ej, jeg har også sat min klokke. Jeg begynder også bare lige at placere. Jeg løber lige ind og henter noget træ og laver noget hegn bare lige hurtigt. Ej, Sil, hold nu op, altså. Mega stressende. Altså, hvad er dit problem? Hvad er det der? Hvorfor er det? Sil, man skal aldrig stille spørgsmål. Synes du, det er flot, Henning? Hvordan laver man egentlig findes? Og jeg har lige en måde til lige at gøre portalen sej. Hvis du placerer et stykke nedervæk. Se, hvor sej den er nu. Nej, den er bare slet ikke lige så sej. Kan du ikke lige placere det der stykke igen? Du fjernede. Du skulle lige til at slå mig, du skulle. Nej, jeg skulle ikke. Skal jeg lave fælles? Sådan der. Crazy. Ej, vi er nødt til lige at runde af, du, altså. Videoen er fucking lang. Ja, det er ikke enchantet nogen af mine ting. Det kunne jeg aldrig få. Er det kun mig, der tror, at Henning han er enchantet nogen af hendes ting? Hvad tror I derude? Ej. Jeg har ikke jeg kan på efficiency 1. Men det gider jeg ikke på den her. Jeg kan slet ikke se mit stof enchantet. Det glemte sådan slet ikke. Jeg lader bare være med at bruge mit armor og sådan noget på det nu, fordi... Nå ja, ven, kan vi ikke bare få en grindstone? Jo, det er derfor jeg gør det, Felix. Så jeg ikke gør, ligesom dig. Hey, jeg er ikke død. Men du er et stort stykke kød. Men du var også tæt på en gang på grund af mig dog, men... Ja, jeg enchanter mine leggings. Section 1. Ja, men jeg har ikke nok levels. Nej, Lenny. Wow, jeg fik kun protection 1. Jeg troede også godt, man kunne få lidt ekstra. Hold da kæft. Jeg kan ikke lide, at Bella han slet ikke har... Ja, men kunne det nu runder vi skulle lige af. Klar. Ja, så... Nej, jeg vil stå i min stol, jeg vil stå med. Ja.
Nå, ja, men så skal vi lige stå sådan ved siderne. Jeg har ødelagt Hennings stolskilt. Ja, okay, så... Jeg står heroppe. Ja, så hvis I godt... Nej, det er lige meget. Kom nu op, så vil det bare se bedre ud. Hvis I godt kunne lide videoen, så... Kom op for helvede. Kom nu op, altså. Og så... Jamen, altså... Kom nu, altså. Hvordan fuck skal jeg komme derop? Ej, er du helt dum, Tobias, hvis du går op her ved mig? Ej, Sil. Amen. Okay, er vi klar? Okay. Ja. Ja, nu er vi så klar. Altså... Så hvis I gerne vil se mere, så skal I huske at subscribe, og like og kommentere. Og så, ja, så, det var... Så, hov, nu går... Eller min plant. Vi ses. Ja, vi ses. Hej.